Okay.
august. Nu skal vi have ham. Så har vi også til kamp om vores 6. militære med Carsten Havn og Hildegård og Rostar Bussien og Bortsættes. Det er Jens Udberg på Bortsættes. Watching. Det gør han nemlig. Det sagde jeg, nemlig også til overdommeren. Jeg skulle bare ikke tage dig hjem fra. Jeg skulle da gerne passe i. Der er åbenbart noget, der ikke er... Sådan der!
klar, mand! Kom nu! Kom, næste bold. Det var det. Kampen var sådan set super tæt.